Mit bedste bud til dig som arbejdsmiljøkoordinator fra Videntjenesten, det er at få kontakt med bygherren. Ring til vedkommende, send ham en mail, eventuelt gennem din projektleder, hvis han ikke selv tager kontakt til dig, sådan at du kan komme godt fra start, uanset om du arbejder som arbejdsmiljøkoordinator under projekteringen eller udførelsen. Få snakket om, hvad er hans forventninger, få lavet spilleregler for jeres samarbejde, og få aftalt, hvordan du griber det an, hvis der enten er nogle projekterende eller nogle udførende, der ikke følger dine anvisninger. Hvis I har et godt samspil, så er du godt på vej til at kunne udfylde din opgave på en god måde.